Velkommen til Ugen med Trump, hvor vi forsøger at decifrere Trumps præsidentskab fra indsættelse til afgang med afsæt i de historier, der er sluppet ud af Washington D.C. i ugens løb. Mit navn er Lukas Fausing, og med mig i dag har jeg som altid Mathias Vingård. ...2025 er hermed et overstået kapitel, og ugen med Trump har jo simpelthen været i gang lige siden Trump han blev indsat, og det er jo næsten størstedelen af 2025. Men nytåret er på den anden side af, så Mathias, har du haft et godt nytår? Jeg kan huske, du sagde til mig, at du væltede ind i et hegn. Det kan ikke lyde helt så godt. Jeg sad fast i et hegn, eller kom for tæt på et hegn, så det er jakke nummer 7000, der ikke klare skærene, desværre. Udover det, en flot aften, ingen regn, mange mennesker. Meget krudt. Ja, anelse. Ja. Men ikke sådan fuldkommen vanvittigt meget, faktisk. Jeg tror, Rådhuspladsen er stadigvæk voldsomt. Der bliver jo skudt vandret. Ja, det så jeg ikke her. Nej, okay, det er godt. Ikke noget fyrværkeri ved Colosseum, eller inde i Colosseum. Jo, nej, altså, der var jo masser i omkring, men ikke indenfra, nej. Ja, men mega mange, altså, ekstremt mange mennesker. Det er jo, jeg ved ikke, om det er højtid for turisme, men det er i hvert fald heller ikke lavsæson. Nej, det tror jeg gerne på. Den her episode, den kommer til at omhandle 4 forskellige ting. Vi har nogle forskellige kategorier, vi skal igennem, hvor vi kigger tilbage på 2025 som et helt vildt politisk år i amerikansk politik. Den første kategori, det er årets gave. Meget vidt begreb. Glæder mig til at høre, hvad du har at sige til det, Mathias. Det spænder jo fra nær og fjern, der jeg lige vil sige, men det kommer vi til. Den næste kategori, den lyder på årets folkevalgte, og der kan man jo næsten tænke sig til en person, der er folkevalgt, en politiker, som vi synes har gjort et godt stykke arbejde, et dårligt stykke arbejde, et bemærkelsesværdigt stykke arbejde, om ikke andet. Den næste kategori, den går på årets vildeste. Endnu en bred kategori. Noget, vi synes, der har været det vildeste i 2025. Ja, der er også nok at tage fat i. Det sidste, vi har på programmet, det er årets forudsigelser. Altså, hvad vil der ske i 2026? Er der noget, vi ligesom tror kommer til at ændre sig, eller noget Trump kommer til at gøre? Noget helt tredje? I hvert fald, så prøver vi at gennemgå lidt af det, vi kan huske, og lidt af det, vi synes, der står klarest på vores nethinder. Så skal vi ikke bare til det og se, hvad vi synes har været årets gave i amerikansk politik. Jamen, lad os starte ud med årets gave. Og jeg synes, altså jeg kan godt starte ud her i denne podcast episode. Jamen, årets gave, der har jeg sagt, at det er jo simpelthen en ny Air Force One fra Qatar. Og vi snakkede jo om det på podcasten tilbage, da det skete. Vi snakkede faktisk om det, før det blev en reel stor historie i amerikanske medier. Det var sådan lidt en bihistorie. Jeg mener, det var Wall Street Journal, der havde historien. Sådan en lille artikel, kan man næsten sige. Og så eksploderede det bare. Altså, hvad husker du fra den her gave fra Qatar, som jo var det her gigantiske fly? Den er vel ikke landet endnu? Nej, de har ikke godkendt den. Nej, de har ikke godkendt den. Det er stadigvæk sådan lidt uvist. Jamen, det jeg kan huske er, at det var jo... Det fyldte helt vildt meget, fordi det var korruptionsspørgsmål, eller anklager omkring, okay, hvad skulle man, hvorfor, altså, hvem vil nogensinde give så stort et fly bare så lige, for det første. Noget af det, jeg synes, der var ret interessant, det var jo, at argumentet fra, hvorfor det ville være rigtig smart at få et fly, og det der vel egentlig også endte med, at grunden til, at man bød ind fra Qatars side på at give det var, fordi Trump sagde, at Boeing er simpelthen for langsom i forhold til at bygge nyt Air Force One. Man har 3 Air Force Ones. Det ene er sådan kontinuerligt under reparation, så man har 2 driftbare. Ja. Nok, ikke?
Det var bare for lidt, og de er jo gamle, og jeg tror, det mener, at de er tilbage fra Ronald Reagans tid, tror jeg. I hvert fald lidt af dem. Ja, eller i hvert fald Bush. Ja, den gamle Bush i hvert fald også. Ja. Det omkring. Det er jo nogle år på banen, og de flyver tit og alt det her. Men der var argumentet så, så må vi få det på anden vis. Altså, så må vi fordi vi kan ikke vente 4, 5, 6 år på nyt fly, for eksempel. Nej. Og det havde de så også Boeing også sagt, de ville ikke kunne leve op til det oprindelige mål, så det blev udskudt yderligere. Jeg tror, det var 2035. Vildt. Men det der så, jamen, og nu kommer det. Hvad det er der så, hvad husker jeg sagde det? Det var jo så, at så viste det sig så, hvis du skulle have et civilt fly, for det skulle leve op til sikkerhedsstandarderne til der Force One, så var du næsten lige vidt. Ja, for det skal jo igennem, det skal kunne bruges til en atomkrig jo. Så det, jeg husker det lidt på den, at det var som om, at det der argument, det helt storslåede argument om, det er fordi det er meget smartere, når de andre er så langsomme, det ender med at falde helt til jorden. Ja, også fordi, når det kommer fra en anden stat, så skal det finkæmmes fuldstændig for spionage og alt muligt, så man er sikker på, at man ikke kan blive aflyttet i sådan en fly. Noget, jeg også synes, der var interessant, det var jo, og det er måske meget klassisk Trump, men da han blev forholdt det, jeg kan huske, han sidder ved et bord, jeg tror, han sidder og skriver dekreter, og så siger han, jamen, jeg enten kan sige nej tak, og ellers kan jeg sige, ja tak for gaven. Det er ligesom om, det kan han slet ikke sige noget galt i, det er jo simpelthen en gratis gave, han har fået. Ja. Han kunne ikke forstå, hvorfor man skulle betale $2 milliarder for noget, du kunne få gratis. Det synes jeg var en dårlig idé. Nej, det er jo en rædderlig handel, hvis man siger nej til det. Ja, men det var det var helt vildt. Altså det er det, og så var der jo sådan, så var der virksomhed, en texansk virksomhed, jeg kan ikke huske navnet på dem, LGM eller sådan noget. Nej, men jeg kan simpelthen ikke huske navnet. Harris et eller andet. Ja, det er rigtigt. Lige nøjagtigt. Det var dem, der så skulle stå for istandsættelsen, og bla bla bla, så var der også, altså kunne de nå det i tid, og hvad ville det koste, og så nemlig fordi der var alle de her krav, sikkerhedsmæssigt ville det så prismæssigt overhovedet kunne svare sig også, altså selvom det var en gave, så var den alligevel ikke gratis, fordi du skulle betale for alle den her istandsættelse, og så videre, og så videre. Ja, lige præcis. Ja, det var, jeg synes i hvert fald, det må være årets gave. Hvad har du taget som årets gave? Jamen, der er jeg gået lidt anderledes til værks, vil jeg faktisk sige, og vi skal simpelthen en tur til Berlin. Okay. Og der vil jeg sige, det er Friedrich Merz, og det er fordi, jeg synes simpelthen, det var en genial måde at kombinere, altså at stilsigende sige, hør her, du har selv aktie i Europa rent genetisk. Jeg synes, hvad var det, han gav Trump? Det skal jeg selvfølgelig også lige fortælle. Han fik, da Friedrich Merz var på sit første besøg i Det Hvide Hus, efter Trump var blevet indsat, der medbragte han jo en meget, meget stor ramme rent faktisk, med Donald Trumps farfars dåbsattest. Ja. Trumps farfar blev født, han er død jo. Han blev født i Tyskland. Så Trump er simpelthen German descent. Altså tysk ophav. Og det er jo interessant, fordi det her, det er på et tidspunkt, hvor vi er næsten lige blevet indsat, der var stor tvivl, jamen altså falder NATO sammen, falder det ikke sammen, hvad kan vi regne med, og alle de her ting. Der var det en meget spændende måde at gribe det an på, og så sige, okay, altså prøv at tale til det personlige, helt direkte at sige, jamen du simpelthen, hvis ikke det var for Europa, var du ikke blevet født, teknisk set. Farfaren immigrerede rent faktisk til USA. Det har vi også en special om, der hedder familien Trump, som man jo kan lytte til, hvis man vil høre lidt om stamtræet. Men det synes jeg var en ret interessant måde at gribe det an på, for man kan sige, så gjorde det Keir Starmer for eksempel gjorde ved hans første besøg. Det var det hans første besøg? Det var i hvert fald tidligt i perioden, ikke? Han medbragte jo en konvolut, et brev med invitation til at besøge Kong Charles, hvor Trump så kun ville blive den første præsident i perioden, nogensinde til at blive inviteret 2 gange, og så videre. Dronning Margrethe har jo også blevet inviteret 2 gange, hun er jo ikke statsleder. I hvert fald ikke valgt, men de facto overhovedet dog alligevel. Det synes jeg bare var en spændende måde at gribe det an på. Var det ikke også i guldrammen, at han fik den der dåbsattest? Det synes jeg er mindst. Det er jo lige... Ja, det er jo lige... Og så siger han, havde han jo været godt i gang med at dekorere væggene inde i det ovale kontor, så det var potentielt pladsproblem. Det har man altså ikke fået løst nu, fordi det er stadigvæk ikke blevet hængt op. Men ikke desto mindre synes jeg, det var en fin måde at gribe det an på, så man kan sige, der er jo kommet mange sjove gaver, en guldgolfbold, også blandt andet fra Sydkorea senere hen efter Asien-turnéen. Men jeg synes, grunden til, at jeg har valgt det, fordi selvfølgelig er et fly vildere end en ramme, det er det symbolske i det, og jeg synes et eller andet sted, det var en genistreg, det må jeg bare sige. Jeg synes, det var en ekstremt smart måde at forsøge at lave en forbindelse til Europa,
uden man står og Ja. siger, men prøv at høre her, det er også godt for Lockheed Martin, at man sælger våben til andre NATO-lande, for eksempel. Som jo egentlig også kunne være en måde at tale til Trump på, fordi det ville være finansielle, men det der med helt lavpraktisk. Din farfar født i Tyskland. Også fordi Frederik Merz, han har jo også slået sig op på at være sådan, ikke et modstykke til Trump, men i hvert fald være en af de mere kritiske stemmer i Europa over, at Europa skal rive sig løs af amerikansk dependens, og så ligesom at lige lave den oveni, at det lige er ham, der gør det, og ikke Meloni i Italien, for eksempel. Ja. Jo. Ja. Orbán måske. Ja, meget nu kan man sige, spændende. det så formentlig, det er ligesom, hvad Tyskland det handlede om, ikke? Men det var ikke desto mindre ret interessant lige præcis, det så også for trods alt det her. Så der må man sige, meget, meget velforberedt kansler i den her situation. Ja. Jamen helt bestemt. Det var det var et godt valg. Det var 2 forskellige måder, vi ligesom har grebet det an på. Så det synes jeg er rimelig spændende. Ja. Lad os hoppe til den næste kategori, og det er årets folkevalgte. Nu startede jeg ud, så jeg synes faktisk, du skal have æren om at sige, hvem er årets. Jamen, det behøver jo teknisk set ikke at være en politiker, man kan også være folkevalgt på anden vis, men hvem er årets folkevalgte for dig? Herfra, der må bare ikke være nogen tvivl. Det bliver Thomas Massie i Kentucky. Ja. Og det gør det, og det er der mange årsager til. Og nu vil jeg sige, det jeg grundlæggende vil rose ham for, det er hans konsistens. Fordi der er godt nok mange såkaldte vendekåber i begge partier, ikke? Fordi der ligesom, det er et topartisystem. Magtbalancen er sådan, at der hvor magten den ligger, så må du flytte dig i den retning. Det har vi set. Ja. Et eksempel på, at vi taler om det hver uge stort set. Thomas Massie stemmer konsekvent imod lovgivning, der hæver den amerikanske statsgæld. Og det kan man jo synes om eller ej, men ikke desto mindre er det konsistent. Det er en mand, der er fuldstændig ligeglad med at blive udfordret, altså når han genopstiller, repræsentanternes hus, de er jo på valg hver anden år, så han skal jo genvælges nu her i november måned. Og det kan, der vil man formentlig ende med at se, om man kan finde en udfordring til ham. Normalvis, hvis man gerne vil genopstille, og man sidder af valg, så er der ikke nogen, der ligesom udfordrer en. Så kører man på valg, så kæmper man jo så mod modkandidaten fra det andet parti. Det kommer nok ikke til at ske her, fordi han ikke danser efter de toner, der bliver spillet fra Det Hvide Hus. Men det er han fuldstændig ligeglad med, og det synes jeg bare, i et politisk landskab som det amerikanske, hvor magtbalancen er, som den er, og hvor polariseringen er, som den er, og splittelsen og alt det her, der synes jeg, det er voldsomt befriende, at der er en mand, der står 100% fast, fordi uanset hvad hans politiske holdning så også er, og hvad man synes om den og så videre, så er det jo noget af det, der måske kan genskabe tilliden. For meget af det, folk er ekstremt træt af, og det taler vi slet ikke om i dag, så jeg siger ikke mere. Men når ting går i en meget anden retning, end folk har forventet, så bliver de tit meget, meget skuffet. Og derfor er det her jo en måde, man kan genskabe tilliden på, hvis du har en meget, meget konsistent parlamentariker, der bare står fast, uden at man samtidig, selvfølgelig skal det også være, hvor man er åben for kompromis. Men det bliver Thomas Madsen herfra. Men jamen, det er lige præcis det, du siger der. Det understreger jo også, at det er af Thomas Massie og så Ro Khanna, der er demokrat fra Californien i repræsentanternes hus. Ja. Det er de to, der har stået bag at få forslaget om at udgive Epstein-filerne igennem huset og så videre i senatet og så videre. Ja. Nå, men også bare i forhold til de forskellige afstemninger, eller ikke de mange afstemninger omkring altså det finansielle budget. Det viser virkelig, at han, altså, ja, som du siger, han kan både samarbejde, men han kan også stå fast på sine egne principper. Ja. Altså, og de principper, de er måske ikke lige så partiske som så, men de principielle, og det er det, han går ud fra. Jamen det er også, altså man kan sige, ja, og så kan man sige, en ting er at gå ind i de rent politiske diskussioner bag det er jo sådan set ikke opgaven her for foretagendet, men det er mere konsistenser, som jeg synes er enorm respekt for, fordi det er meget få, der har det efterhånden. Så det bliver det herfra, og specielt fordi, nu kan man sige, vi kunne også have valgt en demokrat for eksempel, ja, det kunne vi som en sagtens, men det der var det helt vildt interessante. Det kan være, jeg har gjort det. Men altså det der er det helt vildt interessante her, er jo også, at meget af kritikken, den vælger og uafhængig, og så
altså uafhængige vælgere og moderate republikanske vælgere, er jo, at de mener, at det er et parti, der danser for mig efter den melodi, Trump spiller op til, ikke også? Altså YMCA, for nu at blive det musikalske. Der kan man jo sige her, det er jo på ingen måde tilfældet. Det er jo simpelthen en mand, der stiller sig op mod the establishment i partiet, ikke? Ja. Altså Trump. Og det synes jeg simpelthen, man bare må have respekt for at sige, det tager, han kører altså bare på. Jamen, vi løfter altså i hvert fald på hatten og siger stor respekt herfra. Det gør vi. Har du også jeg tænkte godt... Nej, det har jeg ikke. Jeg tænkte godt på ham. Jeg tænkte, den er næsten... men jeg tænkte, den er næsten... der var en af os, der vil tage Massi, og jeg tænkte, det skulle nok være dig. Så jeg har taget en anden en. Og det er jo faktisk den... han er jo ikke nyvalgt, men han er jo lige taget ed som New Yorks nye borgmester, New York City's nye borgmester, Zoran Mamdani, har jeg taget. Fellow Gooner? Fellow Gooner og Arsenal-fan. Til jer, der ser på video, så har jeg en Arsenal-trøje på, så det kunne ikke være bedre. Jamen, udover han er... Ja, det var skønt. Udover han er Arsenal-fan, jamen, så grunden til, at jeg har valgt ham, jeg har skrevet 3 punkter ned, og det ene, det er, at han har været med til at starte en bevægelse, som man kan sige, Bernie Sanders, han har været med til at starte den, i hvert fald for 10 år siden, da han prøvede at blive præsidentkandidat, også i 2020, hvor han jo også var tæt på. Men han har ligesom startet den her bevægelse op med sådan en mere radikal tilgang i det demokratiske parti, en mere socialistisk tilgang, og det er altså en bevægelse, som jeg synes, man ikke skal undervurdere eller tage for givet i det demokratiske parti i forhold til for eksempel i 2028 præsidentvalg der synes jeg virkelig, at han har fået tændt op under kedlerne for i hvert fald et opgør i det demokratiske parti, som vi måske ikke havde set komme, før han kom jo som en underdog i primærvalgene for at blive borgmester i New York City. Så altså på mange måder, så synes jeg virkelig, han er... Nu kan han så ikke blive præsident, fordi han er født i Uganda. Det kunne jeg ellers godt have set udspille sig på længere sigt. Men jeg synes alligevel, at han... Jeg synes, han har gjort et stort indtryk altså på amerikansk national politik, selvom han kun er blevet valgt og taget i ed som borgmester i landets største by, vel. Meget spændende. Meget interessant. Overrasket over valget, eller hvad? Ja, det vil jeg sige. Primært fordi han ikke sidder i kongressen. Men det er spændende. Ja. Det er meget spændende, fordi det må være fantastisk for en mand som Bernie Sanders at se, at altså en ting er, at du kan få sådan et meget radikalt projekt til at lykkes, i hvert fald i forhold til at blive valgt. Nu må man så se med de politiske resultater hen ad vejen. Men af alle steder, så er det jo i kapitalismens højborg. Ja. Altså alle steder, og det bliver jo frygtelig interessant. Jamen det er jo det gør. Det bliver helt vildt interessant at følge. Ja. En ting er, hvordan det kommer til at gå i New York. Stort spørgsmålstegn. Lige så stort spørgsmålstegn. Hvordan vil effekten være ude i de andre områder af USA frem mod midtvejsvalget? I forlængelse af det, hvordan har man tænkt sig at håndtere den udvikling i partiet fra centralt hold i forhold til præsidentvalget 2020? Det er jo nemlig det. Så jeg kan sagtens forstå valget. Det er uhyre interessant. Det er jo også derfor, jeg vil da lige skynde mig at sige her kort bare, som vi talte om i forbindelse med efter, at valget har fundet sted i New York og guvernørvalget i New Jersey og Virginia, hvor vi jo kommer frem til her i foretagende, at de valg, hovedsageligt New York City, var jo et gigantisk wake-up call. Altså det var megafon, alarm, polygraph, hele baduljen til begge partier omkring det her med at få adresseret affordability og få leveret konkrete løsninger, som amerikanske statsborgere kan se sig selv i. Helt klart. Og noget jeg så også tror, ud over det du lige nævner her med affordability, noget jeg tror mange amerikanere, de også hungrer efter, det er simpelthen en person, der er modsat Trump er måske så meget sagt, men så alligevel, fordi Mamdani, han er
virkelig, synes jeg i hvert fald selv, meget likable. Altså selv Trump kunne komme godt ud af det med ham. Altså efter at Trump har kaldt ham kommunist og diverse ord. Altså en person, der kan gå personligt til værks, det tror jeg virkelig også er noget, der i amerikansk politik mangler, i hvert fald for mange, tilbage til Clinton-dagene og Bush-dagene. Mobiliserende talerør, jamen altså ligesom Obama. Ja, og Obama. Det er en, der skal kunne få folk ud af stuerne, ud på gader. Nu hørte jeg hørte faktisk, det var så heldigt nok, jeg egentlig havde gjort det. Det var egentlig, jeg tænkte, jeg må hellere få det hørt. Hans indsættelsestale. Ja. Og det, der bare går igen, det er, han står bare fuldstændig med den han er, og hvad han synes. Altså han prøver nok at sige, men jeg er ikke demokratisk socialist, og jeg er ikke det her, og så videre. Han kører bare på, og han blev jo også skudt ned for Andrew Cuomo, som var demokraternes... Nej, det var han ikke. Han tabte jo. Kampen blev bare uafhængig kandidat, men i borgmestervalgkampen skød ham ned, jamen det vil blive helt galt og så videre, og folk flygter, fordi det kan slet ikke hænge sammen økonomisk og så videre. Og han fik meget kritik generelt, hvor han siger, men jeg er demokratisk socialist, det er det, jeg vil. Og han siger også i hans indtægtstale, lige kort, at ja, det er det, jeg er blevet valgt til at være, og det er også det, jeg har tænkt mig at være. Det er det, der vil komme til at ske. Så det er nærmest ligesom, når man hører Trump stå og sige, i forbindelse med at have taget ed som præsident, her anden gang også sige, jamen nu vil vi gøre sådan og sådan. Altså, han står simpelthen ved det. Han prøver ikke at pakke det ind. Han taler helt om, det her vi gør, det bliver free childcare, det bliver fri gratis transport, det bliver kommunalt eget supermarked, det bliver frysning af huslejen, alle de her ting. Og det tror jeg, at du har ret i, er en kæmpe styrke, at man kommer ud, og man bliver stående, også selvom det blæser, så tager man en hue på, og så siger man, jamen det er muligt, så giv mig en ny hue, jeg vil også have vanter nu. Man brækker ikke ud, uanset hvordan kritikken er. Nej, og det har folk bare behov for at se. Ja, lige præcis. Til en start, men om ikke andet giver det noget håb. Jeg må sige, jeg er meget, meget spændt på at se det resultat med at sige. Ja. Meget, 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 meget spændt. Men et godt valg, og et fortjent valg også. Det bliver spændende. Ja, altså, ja. To personer i hvert fald, der står fast for den, de er. Og det er noget, vi mangler lige nu. Ja, vi bor i USA. Det må være nytårsopinionen fra redaktionen. Det er standhaftighed, tak. Det er lederen. Og konsistens. Jamen, altså, forlængelse af det også rent faktisk, hvis vi skal trække den helt op, og det skal vi jo gerne, og så kan vi nemlig også reklamere for det. Vores seneste special med Niels Bjerg Poulsen omkring national sikkerhedsstrategi, hvor Niels jo også siger, jamen, en supermagt skal være konsistent. Helt klart. Ja, altså, fedt. Den næste kategori, det lyder på årets vildeste. Det må så være mig, der starter på den, kan jeg næsten hurtigt regne ud her. Jamen, det jeg har taget, det er drab på Charlie Kirk. Aha. Og ligesom reaktionerne på det, kan man sige. Jeg tror til at starte med, altså der synes jeg, det er vildt i den forstand, at det jo næsten er en forlængelse af det attentatforsøg, der var på Trump i sommeren 2024. Altså at på en eller anden måde, at det stadig kan finde sted. Jeg er med på, Charlie Kirk, han var ikke omringet af Secret Service på samme måde, som kabinetmedlemmer er, og familie til præsidenten og sådan nogle ting. Men jeg synes, og det er ikke fordi, jeg var jo som sådan ikke overrasket over vold med våben og drab med våben, men at det alligevel skete så tæt på administrationen, altså Charlie Kirk, hvis man husker det, var med på Grønland sammen med Donald Trump Jr. Tilbage i december, tror jeg, det var før Trump han blev indsat, og jo havde vel mere eller mindre et direkte talerør til præsidenten, og hvis ikke præsidenten, så hans søn. Det synes jeg alligevel var vildt, og så også den måde, man reagerede på i samfundet. Altså, det er jo lige sådan et tidspunkt, hvor man så tænker, okay, nu samles vi. Og det har vi tænkt og talt om mange gange, når sådan nogle ting her sker. Skoleskyderier, men især politisk vold.
som vi jo stadig må formode det her, det er nu, at gerningsmanden ikke er dømt endnu, så vidt jeg kan forstå. Men ja, det ved jeg ikke, altså også det, der hvor han er, jeg tror det er inde i et stadion i Arizona, et kæmpe stort stadion, der ligesom er sådan en mindehøjtidelighed for Charlie Kirk. Ja, det var Arizona, han blev skudt i Utah, yes, og begravelse foregår i Arizona, ja. Og så var der mindehøjtidelighed på stadion, ja. Ja, lige præcis. Hvor først Erica Kirk, altså Charlie Kirks kone, nu enke, hvor hun siger, hun tilgiver ham simpelthen. Altså, kæmpe budskab. Gerningsperson. Ja, gerningsmand, ikke Trump eller Charlie Kirk, men ja, altså gerningsmanden. Og man tænker, okay, det er stærke sager det her, ikke? Og så er der gåsehud. Så kommer præsidenten op. Ej, jeg hader mine modstandere. Ja. Tænker bare, what? Altså, seriøst. Så, jamen, det var i forlængelse det var i forlængelse af, at han siger, at de var enige om mange ting, ham og Charlie Kirk, men noget, de var uenige om, det var, at han accepterede sin modstander, eller ikke accepterede. Han kunne godt, embrace sin modstander. Det kan Trump ikke. Nej, og jeg synes, ja, det er jo lidt, det er jo sådan generelt en samlet vurdering af det hele, kan man næsten sige. Jeg synes i hvert fald, det er i hvert fald nok en af de vildeste og mest sindssyge ting, der er sket i 2025. Det er altså en bred kategori, kan man sige, men det synes jeg simpelthen er drabet på Charlie Kirk, og hvilket lavpunkt det måske er lidt vist. Også i forhold til J.D. Vance, der er jo simpelthen, jamen så begynder man jo bagefter på at sige, jamen alle dem, der nu taler grimt om Charlie Kirk, om det er organisationer eller hvad det er, jamen I skal jo simpelthen, altså det var jo sådan nogle ting med begrænset ytringsfrihed og skærpelse af sådan nogle ting, som jo også er et lavpunkt for et demokrati som USA. Altså. Absolut. Var du mest overrasket over, at han blev skudt, eller reaktionen derpå? Altså man bliver selvfølgelig overrasket over, at han bliver skudt. Det er jo ikke lige noget, man regner med. Jamen jeg tror ikke som sådan, jeg var overrasket over nogle af tingene. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, jeg var. Fordi man er med på, at sådan nogle ting kan ske i USA på grund af en meget lempelig våbenlov. Og så også, hvad kan man sige, retorikken fra administrationen og især Trump. Så man er jo ikke overrasket over, at der bliver sagt, og sådan nogle ting sker her, men jeg synes bare, at det understreger, hvor vildt et samfund og en tid, vi er i amerikansk politisk historie. Det er måske mere den vilde ting, jeg synes, der har været i det her. Ja. Ja. Det var lidt herfra. Hvad har du taget som din? Jeg har valgt Signalgate. Man kan sige, jamen det er jo utroligt, vi ikke har valgt det samme nu, må jeg sige. Men altså, men nej, selvfølgelig var mordet da helt vildt, men altså, jeg vil sige, Signalgate er fuldstændig umuligt at komme udenom. Fordi det er, det er indkapslingen af nærmest alle de paradoxer, der er forbundet med det her præsidentskab. Fordi hvis man siger, at vi bryder os om meritokrati, i hvert fald så længe det gælder inden for amerikanske grænser og for amerikanske statsborgere, så er der absolut nul logisk, eller altså, så er der ikke noget logisk konsistent argument, der kan forsvare, hvordan Pete Hegseth simpelthen fortsat er Secretary of Defense og Secretary of War. Det er det her med, at man bliver nomineret på baggrund af ens kvalifikationer, og ikke om man er høj, lav. Eller... Der bliver du valgt på baggrund af, jamen hvis du skal spille for Vejle Boldklub venstre bak, så skal du være dygtigere end Christian Sørensen for eksempel. Og ikke fordi man har længere hår eller kortere eller whatever. Nej. Ja, altså der er det baseret på dine faglige kvalifikationer for en given stilling. Altså det kan jo være alt muligt, men i det her tilfælde vil det jo så være militærfaglig viden for eksempel. Hovedsageligt, man vil på i hvert fald traditionelt set. Ja, og i forhold til det, hvis man skulle følge meritokratisk teori. Det er ikke tilfældet, fordi det er for det første fuldkommen exceptionelt lemfældig omgang med meget sensitive, vitale oplysninger, ydermere kommunikeret ud, altså som så er kommunikeret ud på en ikke godkendt meddelelsestjeneste signal, som er fin og krypteret, er ikke godkendt til altså informationsdeling på det her niveau. Der har man nogle meget stringente retningslinjer og interne kodexer i Pentagon,
det amerikanske forsvarsministerium, og man har også interne telefoner osv. Altså kommunikationsformer ganske enkelt. Og der er signaler altså ikke en af dem. Nej. Ydermere, jamen det kan man sige sig selv, nå, ikke også? Ja. Ydermere, så inviterer man simpelthen i den her gruppe, meget famøse gruppechat på Signal. Det, hvis folk kender til WhatsApp, så er det er baseret på samme måde. Ja. Ja. Så du kan godt lave en gruppechat, og det skal jeg hilse at sige, at der var på det her tidspunkt, hvor mange var med. Folk kan måske huske J.D. Vance, James David Vance. Han jo blandt andet skriver, at han er træt af at skulle købe Europa ud fra tid til anden, hvilket handler om det her forestående angreb i Yemen på Houthierne. Det var jo det handler om, militært angreb på Houthierne. Og der er blandt andet James David Vance, medlem af gruppen, Marco Rubio, udenrigsminister, det vil sige to af de vigtigste i hele kabinettet, og også selvfølgelig Hegseth selv, forsvarsminister, det var før han blev opgraderet efter hvem der man spørger, til Secretary of War, som egentlig, han har faktisk begge titler, det skal jeg lige huske, og det er jo derfor, at det nemlig ikke er ulovligt i forhold til at lave navngivning om, fordi det kun er en sekundær betegnelse. Altså Secretary of Defense og Department of Defense, det kan det godt hedde, som det, og så kan du godt lave det nummer 2 navn, altså ligesom, jeg kan kalde dig for Lukas og Lange, for eksempel. Så har du også 2 navne. Ja, du skal ikke igennem kongressen for det heller. Nej, men altså, hvor kom jeg derfra? Det var dem, der var i gruppen. Og så Mike Waltz, som på derværende tidspunkt, Michael Waltz, som han egentlig hedder, godt stadigvæk, for han er ikke død, var jo derværende national sikkerhedsrådgiver for Donald Trump, så det var de vigtige, mest vitale medlemmer af en præsidentiel administration. De var medlemmer. Det var der så bare også lige en, der ikke havde super meget med dem til daglig at gøre, nemlig Jeffrey Goldberg. Ja. Ja, men fra The Atlantic, altså en journalist. Og så tænker man, jamen hvad skulle der dog være galt i det? Jo, altså, nu var det jo ikke et pressemøde efter operationen, hvor man selvfølgelig godt kan invitere journalister ind og så sige, vi har foretaget os det og det, og så skrive det endelig ned og lave en artikel på det. Han var jo med inde i den her samtale, hvor der blev... Det er i hvert fald det, man tidspunkter for, ja, lige præcis. Pete Hegseth opdaterede jo de her andre medlemmer, for hvem det i øvrigt var ret relevant, altså kabinetmedlemmerne, Marco Rubio og James David Vance, hvor for dem var det jo selvfølgelig, og Mike Waltz også, var det jo meget, meget relevant at vide, hvordan står det til rent operativt, altså hvor langt er vi fra at lave en strike, altså simpelthen angrebet, hvordan går det, alle de her ting. Så kan man så sige, okay, det var nogle af delene, der var problematiske. Oven i det var der jo så også det, jamen det var jo før angrebet foregik, så det meget kritikken jo gik på umiddelbart efterfølgende, især fra demokratisk side og egentlig også internt fra andre republikanere i kongressen, var jo, jamen nu var man jo reelt set bare heldig, det ikke var gået galt, fordi hvis nu det var nogle forkerte, fordi man åbenbart ikke havde haft styr på, hvem der var med i gruppechatten eller ej, kunne de her meget vitale og sensitive informationer være røget hen på forkerte, som i sidste ende og i værste fald kunne have kostet simpelthen amerikanske liv i de væbnede styrker, dem der var simpelthen involveret her rent militært. Men var det ikke, kan man sige, var det ikke godt den første skandale, der ligesom, altså den første store skandale, der ligesom rammer administrationen? Hvornår var det, det skete? Af intern karakter, jo, for du havde selvfølgelig også flystyrtet i Potomac-floden, hvor det jo også var lidt uheldigt. Ja. Men jo, det vil jeg sige, det var jo helt tilbage i marts, ikke også, og der var jo virkelig brand på bålet, men jeg vil sige, den er jo vild, på grund af alt det, jeg lige har gengivet her. Oven i det er det mest vildt jo, at det ikke har kostet Pete Hegseth jobbet, men derimod kun i gårsøjne Mike Waltz, som jo så blev fyret for at blive FN-ambassadør. Ja. Ja, altså det er jo egentlig vildt. FN. Så han flyttede så lige et par timer øst på fra Washington, District of Columbia til New York City. Ja, også fordi man kan sige, i enhver anden administration, der nogensinde har været, så vil det her jo være en klokkeklar fyring, et klokkeklart rødt kort. Jamen altså, Mogens Jensen blev fyret oven på Mink-sagen i Danmark, ikke? Jo, men fordi det var hans ressort. Ja. Ja, og det her må man godt nok også sige, er Pete Hegseths ressort, altså bumpninger i Yemen. Jamen, ja, fordi det er jo ham, der har givet informationerne. Så en ting er, hvis han havde været medlem af Senaten, og ikke havde været opmærksom på de her sikkerhedsforanstaltninger, hvilket i sig selv vil være meget kritisabelt, og nok måske til at afskede vedkommende. Oven i det er det ham, der rent faktisk leverer informationerne på den her ikke sikrede måde. Og vi er helt nede ved det basiske, hvad det vil sige at være Secretary of Defense. Og det er jo også det, der har været den helt primære kritik. For det første i forhold til den senatshearing, hvor han skal godkendes.
Man mener ikke, han er opgavevoksen. James David Vance må ind og tiebreak, sådan så han kan blive valgt på det smallest mulige mandat, 51-49. Ja. Så oven i det, der får folk jo bare syn for sagen her, kritikerne, og siger, jamen se selv, han er simpelthen ikke opgaven voksen. Helt vildt. Og den eneste grund til, at han jo ikke bliver impeached, er jo på grund af den parlamentariske situation, hvor du har et republikansk flertal i begge kamre, og dermed er det meget, meget usandsynligt, at han vil kunne, altså der vil være et flertal for at fjerne ham. Og Trump var jo så åbenbart ikke interesseret i at fyre ham, hvilket man jo egentlig godt kunne undre sig over, se det jo retrospekt. Ja, men det var meget, det var sgu vilde tider på det tidspunkt. Altså man troede, vi virkelig overraskende, at han ikke ryger. Virkelig overraskende, at han ikke ryger. Det kan han jo nå at gøre endnu, kan man sige. Det kan være, at du har den med på en af dine forudsigelser. Ja, altså jeg vil sige, jamen og vi har sagt det mange gange, til dem, der har set House of Cards, han minder mig simpelthen om det kongresmedlem, der også lidt bliver taget under vingerne af Frank Underwood, som jo også forvolder frygtelige problemer. Men han formår alligevel, man kan sige, det ender så lidt på en anden måde, end man måske alligevel regne med. Men om ikke andet, i det store hele, bliver han jo også forsvaret og beskyttet. Og det er som om, det er det samme, der er tilfældet her. Det er mig en gåde. Ja. Det må jeg simpelthen sige. Ja. Jamen altså, det var årets vildeste i hvert fald. Nogle vilde ting på hver sin måde, tør jeg godt sige. Til sidst her, der skal vi simpelthen, jamen det er lige før, det er jo en tips en 13'er, udover der ikke er 13, pumper os et kryds i. Ja. Men i hvert fald så er det årets forudsigelser. Hvad tror vi kommer til at ske i 2026? Ja. Det kan være alt. Altså, vil du lægge hårdt og kontant ud? Jeg har et par stykker med, som vi kan køre nogle honorable mentions med, og så kan jeg vælge en, hvor jeg virkelig tror, det kommer til at ske. Men lad mig høre din først. Jeg tror simpelthen, at republikanerne taber begge kammer. Flertallet i begge kammer til midtvejsvalget. Og nu er jeg jo så simpelthen nødt til at sige, jeg må bare sige, de seneste dages begivenheder, tror jeg bestemt ikke kommer til at trække i den modsatte retning. Altså det vil kun hjælpe. Det vil kun skubbe til den bevægelse. Ja. Jeg vil ikke nævne, hvad det er, fordi at det må vi vente med til næste optagelse, men det kommer ikke til at hjælpe på det på nogen måde. Man er ved at træde godt og grundigt ind af de forskellige døre, som Biden-administrationen også fik bevæget sig ind i, og det er altså nogle, hvor nøglen den ikke er lige til at finde for at komme ud igen. Det handler om affordability. Det kommer nok kun til at gå en vej fra nu af. Det handler om juridiske spørgsmål, en højesteret, der formentlig kommer til at sætte foden ned i forhold til føderalisering af nationale tropper, anvendelsen heraf i diverse delstater og byer. Det handler om deporteringer af udlændinge, der kan også komme til at komme nogle problemer. Det handler om disputter med Harvard University, lovligt, ikke lovligt. Det handler især i høj grad om tarifspørgsmålet. Så du tror simpelthen, at alle de her ting, som Trump han har gjort meget unilateralt, i og med at det bliver så stemt ned i højesteret, har det også betydning for offentlighedens, altså stemning i offentligheden for Trump og det republikanske parti. Er det sådan, du ser det, eller hvad? Det vil jeg tro. Jamen altså, for det første, fordi man kan sige, økonomisk, hvis folk de føler, at det ikke er blevet bedre, så er det lige meget, om det er blevet bedre. Fuldstændig ligegyldigt. Ja. Det er baseret på følelse. Det er den ene ting. Det vil være den primære problematik. Så er der hele spørgsmålet med America First. Hvad er det? Hvem har ret til at bestemme det? Hvad er national sikkerhed? Skal du ekspandere for at forsvare dig selv? Ja, nej. Hvis ja, hvordan? Hvis nej, hvorfor ikke? Kan du overhovedet være militært engageret syd for Texas og øst for New York? Jamen altså, det er også et stort spørgsmål, som lige nu virkelig bliver tryktestet, ikke også? Og så oven i det, hvis du så får nogle rigtig trælse set fra administrationens side, afgørelser for højesteret. Hvad vil trodsreaktionen så være på det? Hvordan vil man handle ud fra det? Hvis du samtidig har de andre problematikker, så bliver man jo meget, meget desperat. Og det kan godt blive en meget, meget krydret situation for en mand som Donald Trump, at komme i en sådan situation. Og der tror jeg ikke på, fordi det er slut efter den her periode for hans vedkommende. Så er der noget med eftermæl og alle de her ting. Men jeg tror, den umiddelbare effekt for det vil jo være, så vil han glemme alt om fremtidens republikanske parti. Så vil det handle om én ting, og det er ham selv og hans eftermæl. Ja. Og hvordan vil det så komme til at se ud?
Jamen det Men hvad tror kan du? jeg jo ikke sige på nuværende tidspunkt, men det jeg siger er, at det vil få en sideløbende effekt, som så hedder, at alle de parlamentarikere, der så skal vælges i midtvejsvalget, de kommer til at kunne stå og skulle tale for en meget, meget syg familie. Det er ikke nok med syg moster kun. Men hvad tror du så, altså før eftermælet, så har han jo så lige de 2 år fra midtvejsvalget, og så til han så går af. Der er han jo så, hvis din forudsigelse holder, så er han jo en lame duck. Altså han kan ikke gøre noget, fordi han ikke har flertal i nogen af kammerne. Hvad tror du så, hvis vi lige skal folde forudsigelsen lige en tand mere ud på A4-arket her? Hvad tror du så, han kommer til at gøre, hvis han ikke kan stemme noget gennem kongressen? Og man kan sige, det er jo ikke fordi, han er kendt for at gå så meget efter at få stemt lovforslagene igennem, før han gør dem. Det er jo hellere med præsidentielt dekret. Men hvad tror du, han vil bruge de cirka 2 år på den anden side af et frygteligt midtvejsvalg, som du siger? Der vil jeg tro, man gør så meget af det, man kan uden kongressen. Det vil sige, det bliver dekreter i forskellige retninger, og så må man køre på med det. Det vil ikke men det vil man nok gøre, og så må man jo vente på de forskellige juridiske afgørelser, hvis det skulle blive aktuelt. Nu kan man sige... Jamen det er jo lidt det, han har gjort nu alligevel. Det han har gjort nu, ja, og det er derfor, og det er så det, der bliver problemet, fordi hvor meget har du tilbage i værktøjskassen? Er der flere veje? Det må vi jo vente og se, alt efter hvad Højesteret kommer frem til, hvad de vil sige i de her og i præmisserne for deres afgørelser. Hovedsageligt med tarifspørgsmålet, der kan man jo redde det på national sikkerhed på nogle områder. Ikke på alt, men på nogle dele. Man kunne lave det helt bredt formentlig, men det kan man ikke. Men ikke med national sikkerhed, men man vil kunne gøre det på enkelte områder. Men for eksempel immigrationsspørgsmålet, hvad gør man der? Alle de her ting. Så jeg tror, man vil forsøge at gøre så meget af det, man kan gøre uden kongressen. Og der kan man jo så vente om at sige, der har han jo heldig nok reelt set, at One Big Beautiful Bill Act er kommet igennem. Og jeg tror også, det er derfor, man har været så opsat på at få den igennem hurtigst muligt. Selvfølgelig fordi så, hvis man rent faktisk er den opfattelse, at det vil være godt for den amerikanske forbruger og for amerikansk økonomi, så er det selvfølgelig med at få den ud inden midtvejsvalget, så man jo eventuelt vil kunne styrke sit parlamentariske flertal. Uanset hvordan det så kommer til at forholde sig, så er det stadigvæk lovgivningen, der kommer igennem, og det har selvfølgelig været helt vildt vigtigt. Så jeg vil sige, man vil fokusere på det, man dog kan gøre, og derfor vil vi bare se en fortsættelse af Unitary Executive Theory, altså ideen om, at det udøvende magtorgan, som er præsidentembedet i USA, vil forsøge endnu mere og yde indflydelse over det, man kan. Og man kan så vente om at sige, at man er jo allerede godt i gang på en masse ting og sager. Trump Kennedy Center Performance Art, lige pludselig nyt ballroom, forskellige ting. Ja. Spændende. Det var en meget stor forudsigelse. Ja. Men den skal så også have lov til at bygge sig op, kan man sige, på at alt det, der sker lige nu, det er jo det momentum, der er lige nu, som er som arbejder mod Trump. Det skal så fortsætte, kan man sige, ikke? Jo, lige præcis. Jamen altså... Jamen, jeg starter med den første her, og den er måske lidt til den, jeg ved ikke om den er sikre, men det er i hvert fald ikke, den er ikke på samme skala som din. Det vil Ja. Jamen, jeg har sagt, at der kommer en ny direktør for den nationale efterretningstjeneste, altså det man kalder NSA, og det er altså Tulsi Gabbard, der står for den. Tidligere demokrat, tidligere præsidentkandidat i primærvalget i 2020. Jeg mener også 2016. Jeg tror begge. Om ikke andet. Jeg tror, hun bliver udskiftet, og det gør jeg på baggrund af, at da de i sommer, da man bomber det her den her store atomfacilitet i Iran, jamen der er Tulsi Gabbard jo ude at sige, jamen Iran, de producerer ikke nogen atomare bomber eller noget som helst, og det har hun jo fra efterretningstjenesten. Det bliver så modsagt af Trump sådan rimelig hurtigt, og han var ligeglad med, hvad hun sagde. Altså, det var der, og det skulle bare til endet gøres. Bum. Og så har jeg faktisk ikke hørt mere fra hende. Overhovedet ikke. Hun er virkelig kørt ud på et sidespor. Men så jeg tror... Man fyrer hende simpelthen. Man fyrer simpelthen en secretary. Jeg tror i hvert fald godt, der kunne komme en rokering. Der kommer i hvert fald en ny direktør. Det er i hvert fald... En national security director. Nej, det hedder det jo ikke.
en ny direktør for den nationale Og alle efterretningstjeneste. agenturerne, yes, sikkerhedsagenturer. Ja, det tror jeg, der gør måske en lidt mere vokal, en lidt mere altså jeg vil jo ikke kendetegne Tulsi Gabbard som så stor loyalist, som andre er. Jeg kunne godt se for mig, at der kommer en ny, der kunne gå Trumps vej endnu mere, end hun allerede gør på sin måde. Så det er måske lidt en af de kedelige forudsigelser. Nå, det ved jeg da ikke, altså, fordi man kan også vente om at sige, intet nyt er jo godt nyt, muligvis, så det er jo, det vil være interessant. Uhyre interessant, altså, der er jo nemlig også, der er jo så lige det, der er jo det med senatgodkendelsen jo. Selvom hun er Director, National Security Director, og ikke kabinetmedlem, der må jeg lige korrigere mig selv, men ikke desto mindre en meget, meget vigtig rolle alligevel. Det vil være uhyre interessant. Det tror du så i forlængelse af det, hvis hun så bliver afskedet, tror du så, man vil lave en lignende model, som man har gjort med Rubio, hvor han både tjener af udenrigsminister og National Security Advisor? Altså, så du mener, du tager en anden fra kabinettet, og så sætter ind som direktør og noget andet? Hvem kunne det måtte være? Jamen, skal Rubio have en tredje rolle, eller hvad? Nej. Så må du forklare mig, hvad du tænker. Hvad kunne være relevant at sætte sammen med nationale sikkerhedsagenturer? Hvad område kunne det muligvis sådan have lidt at gøre med? Noget forsvar, eller hvad? Det er ikke utænkeligt. Så du kalder simpelthen... Nej, det spørger jeg dig om. Du tror, formanden for... så fyre hende for at så lægge det sammen? Ja, nej, jeg tror ikke, formanden for mål og skål, han skal have flere hatte på. Det tror jeg simpelthen ikke, han kan bære. Altså... Men du kan jo så sige, at man vil rent faktisk have muligheden for virkelig at få noget indflydelse på, hvordan der skal kommunikeres på tværs af hvilke kommunikationstjenester, der skal anvendes, og hvad for nogle, der ikke skal anvendes. Ja. Det vil man da have nemmere mulighed for ligesom at sige jo. Altså man kan sige, hvis det var alle andre end manden, der også har været ræv, altså i form af hans arbejde på Fox News, jamen altså hvis det havde været andre end ham, der måske havde haft lidt mere ekspertise at gøre med, ligesom for eksempel Marco Rubio faktisk. Det kunne han, altså det ser jeg ikke som så mærkeligt, at han både er National Security Advisor og udenrigsminister. Nej, ikke udover at han skal sove nogle år, men det kan han jo altid gøre. Ja, det er jo en del af jobbeskrivelsen. Han kan ringe til Blinken og høre, hvor han har hvilet, fordi han var altså også træt. Tidligere det er bare koldt. Joe Biden, så kan de jo faktisk have været i samme lokale. Ja. Så, men nej, jeg tror det bliver ny. Jeg tror simpelthen det bliver ny, en helt ny person. Helt ny person til listen. Simpelthen. Nogen bud? Ja, men jeg tænkte lige på, hvad hedder han? Ham, der er Army Secretary. Han er gået på skole med J.D. Vance. Han var med i Ukraine. Dan Kane? Nej, han er Joint Chief of Staff. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men han er Army Secretary. Ja, der må vi lige undskylde lytterne for manglende navn her. Ja. Muligvis. Der var jo lidt snak om, at han kunne være ny forsvarsminister, hvis han klokker i den igen. Pete Hegseth, altså ham er Army Secretary. Så, jeg ved det ikke, men det er i hvert fald... Jeg tror så også, en honorable mention, som vi måske lige kan slutte af her til sidst med, det er, at der kommer noget direkte, officiel aktivitet i Grønland fra amerikansk side. Nu har der været en speciel udsending. Jeff Landry, guvernør af Louisiana, der er blevet den her special envoy. Der må 100% ske noget aktivt, om man så går ind fra diplomatisk side og siger, halløj, vi vil gerne købe jer, hvad skal vi gøre? Det har man jo ikke gjort direkte endnu, og man er nødt til at gøre det før midtvejsvalget, som vi har talt om, både på grund af, at du så har noget opbakning i kongressen, i og med, at du har flertal i kammerne, som jo jeg også tror formentlig bliver noget mindre efter midtvejsvalget. Og så fjerner, altså du kan jo gøre noget, når der er midtvejsvalget. Altså så er fokuset på det. Så det bliver nødt til at ske i 2026, og i hvert fald også før november.
Meget, meget spændende. Meget, meget spændende. Hvor lang tid går der, før Jeff Landry er officielt besøger Grønland? Nu det her, det er jo start januar. Ja. Jamen, det gør han før den 19. marts. Okay. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver her i starten af året, fordi det vil ikke give mening at trække den længere ud, i og med, at han lige er blevet udnævnt. Så jeg vil ikke kunne se, at det vil give mere mening at sige, okay, så til sommer, så er der gået et halvt år, hvor man ligesom har glemt alt. Det kan måske have sin fordel faktisk, at det ikke er så blusset op, i hvert fald her i Danmark, og også i Grønland, altså for amerikansk interesses skyld. Men jeg ser det som sådan måske her slut vinter, start forår. Der kunne jeg godt se for mig, at der tager han måske lige et smut forbi, måske sammen med Ken Howry. Det ved jeg ikke. Spændende bliver det i hvert fald. Det bliver meget, meget spændende. Hvad tror du? Er jeg helt væk fra skiven her på det sidste? Jamen nej, det tror jeg ikke. Altså det tror jeg ikke. Tror du ikke? Nej, men jeg vil sige, altså, jeg holder stadigvæk fast i, jeg tror, at det kommer an på, det vil komme meget an på, hvad for nogle andre ting, der ligesom er på bordet. Altså, fordi det er lidt som om, så er man meget fokuseret på noget en uge, så ugen efter noget andet. Lad os nu sige, for eksempel, man har planlagt rent faktisk at sige, okay, nu tager Jeff Landry på Grønland, og han besøger Petrofik Space Base, han snakker med parlamentarikere i Nuuk, han får nået en masse over et par dage, lad os sige det. Det er planlagt, og så er der brud på våbenhvilen i Gaza, for eksempel. Ja. Så er det ikke sikkert, at det kommer til at ske alligevel. Altså, så kan det godt være, at det bliver udskudt, fordi man så mener, at det andet er mere strabasserende nu og her. Det kan være, at Ukraine-spørgsmål lige pludselig vil komme til at fylde. Det kan være, at der er en kæmpe indrigspolitisk krise af et terrorangreb. Det må vi jo for guds skyld ikke håbe. Det er jo altid frygteligt, når der er terrorangreb. Men det er bare for at sige, så vil det jo lige pludselig flytte fokus fra det, men jeg tror det, altså i løbet af hele 2026, tror jeg nok, man skal finde tid til at gøre et eller andet. Det kan jo også være, altså i forlængelse af det, så vil jeg da sige, så hvem ved, om der kommer til at være et statsbesøg i Grønland, hvor at man så fra dansk side siger, jamen fint, så må du komme op og kigge på det. Ikke i forhold til køb, men altså bare for at være på Grønland, og så har man, altså i stedet for at han kommer til København, for eksempel Trump, så flyver man til Nuuk, og så er repræsentanter for Grønland også, altså selvstyret simpelthen. Sammen med Danmark, og så har man på den måde, det kunne også være. Der skal i hvert fald ske, der kommer til at noget officielt skal der i hvert fald ske, hvis man er seriøs omkring det her. Det vil det helt afgjort. Nu kan man sige, noget af det, der måske også kan have været med til at forsinke processen i forhold til, altså om der er sket noget eller ikke sket noget rent officielt. Det er jo også Ken Howry nærmest først lige er kommet til Danmark. Den officielle ambassadør. Ja. Det vil sige, at i mellemtiden har man været med en Charles Deferre, som ligesom er en deputy, altså det er en næstkommanderende, som er en karrierediplomat, der sidder på alle ambassader. Og de træder så ind i den transitionsperiode, der er, hvor en afgående ambassadør forlader embedet, og så indtil den nye ligesom bliver stemt igennem senatet. Og det er jo forskelligt, hvornår de gør det, alt efter hvad land det er. Hvor vigtigt er det at få det igennem. Der har man jo en prioritetsliste derigennem. Så det kan ikke udelukkes. Det vil jeg da sige, det må vi da forvente. Andet vil da være mystisk, ud fra hvad vi har set det første års tid her i hvert fald, med hvordan man ligesom handler ud fra det, man siger. Ja. Jamen, lad det være ordene for forudsigelserne, ja, og for alle de andre nomineringer og kåringer, vi har haft i den her episode, hvor vi har taget et kig tilbage på det år, der er gået, og det år, der kommer. Det bliver spændende at følge med i, især med midtvejsvalget, som vi jo har nævnt. Jamen, det er selvfølgelig en helt stor begivenhed i år. Det er der slet ikke. Præcis. Ja, det bliver videre. Det var... Det ved jeg snart, det ved jeg snart ikke. Og nu vil jeg ikke sige mere. Men altså... Nej, det vil jeg snart heller ikke. Vildt bliver det. Og man må sige, hvis man havde en idé om, okay, den var røget ned fra 6. gear, måske man var nede i mellem 5 og 6. gear, her efter et års tid. Det ser ud til, at den har fået 6 turbo. Ja, og så må vi se, om det bliver nitro, også i 2026. Jo, men det altså, kan ikke udelukkes. At prisen på gallon benzin bare går en vej, så har man da også mere at fyre med. Kom.
Tusind tak, fordi I lyttede med på den her episode om året, der gik, 2025. Vi håber, at vi lyttes ved i næste episoder, i næste uge, næste weekend. Indtil da, der må I have det godt. Vi ses. Hej hej. Tusind tak, fordi I lyttede med i denne omgang. Hvis I vil smide os en sviner eller blot komme med en anbefaling, kan I smide dem vores vej på mail redaktion.ugenmedtrump@gmail.com. Ellers er der ikke mere at sige, end at vi ses i næste uge til endnu en episode af Ugen med Trump.